Eller Ivo Headhunter. Ivo G Headhunter. Ja, skal vi snakke over Skype? Ivo! Jeg er godt ind i en samtale, men du kan være med. Nej, det Det er kan mig, jeg Rasmus. Ivo! Ivo! Hvor fuck er du? Ja, du kender mig sikkert, hvis jeg siger Frego. Hvad så Frego? Hej Frego! Hallo Frego, hvad hedder du egentlig? Julie, søger klan. Jamen det er fordi, jeg låner lige min kusines account. Julie, var det en god Ivo, var det en god ferie? Er du dum? Venlig. Han den server du gav mig, men den blev fucking hacket. Fuck os. Det.